Velkommen til Claus Holms lille madkøkken og Coop & Co. Og nu skal vi lave chili con carne. Kommer lidt olie på her. Og så en god gang fars her. Så ikke det er bare lige at lægge det derude i midten. Så hakker man simpelthen ned i det her. Så skal vi lige krydre det her med noget salt og noget peber. Her har jeg så taget et sådan chili con carne krydderi, eller fajita, eller hvad du nu kan få fat i, som giver lidt god smag. Så mens det står og rister der, så hakker vi lige lidt løg. Knuser også lige det hvidløg her. Og hele tiden pas på, at det ikke brænder på her. Jeg tænker, at jeg lige skal have en mere her. Og så kan jeg godt lide, at der lige kommer lidt sådan snackpeber i, eller peberfrugt i. Så den får den også her. Og så får den lidt frisk chili. Store stykker, så jeg kan se, hvad der er. Og så har jeg taget en gang kidneybønner her. Det økologiske. Så tager lidt væske her, og det er bare vand. Så vi lige får lidt sovs. Lidt flåede tomater. Og så tror jeg lige, vi hakker lidt ekstra chili. Det er jo en chili con carne. Men det synes jeg faktisk er ret klassisk. Det har man gjort i 1000 år. Man altid lige har puttet lidt meget bitter 85% chokolade ned i sin chili con carne. Og så skal det her bare lov til at stå. Lige koge ind i timen, og så er vi færdige. Lidt creme fraiche, som får lidt salt og lidt peber her. Så vi kan smide ovenpå vores chili con carne. Og skal huske, at den ser du ser nu, det er her, hvor vi har fuldstændig fokus på det klassiske, helt almindelige chili con carne, helt almindelige retter, ikke de store dinger der her. Så hvis du tænker, ej, er det ikke noget andet? Jo, så har vi også lavet en, der var sund, vi har lavet en, der var hurtig, og vi har lavet en gourmet chili con carne. Så det er bare ud at kigge på alle vores små film, for vi har det hele. En klat creme fraiche til. Lidt olivenolie på toppen. Og på den måde her, der fik vi en helt klassisk chili con carne, der river sokkerne lidt af dig. Bum.